optagelse nummer 2, fordi at i den anden, der skede Frida ved et uheld i krigen. Så vi håber, der ikke kommer med noget i bukserne. Nej, det gjorde der sgu da ikke. Nå, nu skal vi vise dem her. Her, der er vores, jeg rykker lige lidt til, sådan her. Her er vores hjerte. Så kan man ikke sige det. Her er vores hjerte. Og det er lædersnor. Nej, det er metal, og det er læder. Og så er det lille sølvhjert, og så er det med nogle metalsnor, så er de stive, ellers er det jo bare sådan noget slet noget. Og så en sølvhjert mere her, og så frisk ost der. Ja. Og det er simpelthen det der et hjerte for alle, så vi håber virkelig, I vil stemme på os, ikke godt? Ja, Ja, og fordi vi har lavet lidt sjov i det. ja, sådan at det ikke er sådan noget kedeligt lort. Ja, og her er så vores dekorerede sangtekst. Ja, som vi har kigget på et par gange for at huske teksten, så Vi Altså- håber simpelthen, I stemmer på os. ja. Fordi, Bip, bip. Ja, stem på os. HV. Bum, bum. Færdig. Morgen.